Fjolserne fra Syd er en dansk Minecraft-server med en masse mennesker. Jeg fik ikke optaget starten, det er lidt min skyld, men jeg kommer stadig til at lave videoer herinde, som den her, hvor mig og min teammate Oscar, vi går i et trial chamber og får en masse fede ting. Kom ind til mig. Men jeg har brug for mad. Jeg tager vores spruce træ og gør det op til pinden. Er det ikke okay? Nu er det okay. Ja, det er lige her. Det er ikke så klogt, det der. Okay, vent lige. Ja, vi er her nu. Skal vi ikke lige samle en hel masse koger? Vent lige, jeg sætter lige noget vand her. Flyt det lige. Ej, just det er sgu en nedom position, du har sat os i her. Vi skal slå igen. De er gået i gang med det der ominous nu. Jeg fik honeycomb. Og skal der gå i gang med ominous ting. Fuck, du er god til at lave vandspand eller hvad det er. Jeg er heaving. Hvad fuck er heaving? Er det ikke det der med, hvor der spawner slimes? Nej, weaving, sorry. Weaving, er det ikke bare det samme, bare med, hvad hedder det nu? Spiders? Er det med spiders? En emerald block, let's go! Oscar, kan du ikke lige tjekke efter, om der er nogle ting, der mangler at dræbes? Du må inde ved vandet, eller er noget, vi mangler. Nå, det er ikke skeletter. Har du den sang i hovedet? Men der er nogen her. Ja, jeg tog den. Må du gerne have sagt før. Ja, jeg blev det. Jeg sagde det da også lige, altså. Vi fik keys. Vi fik ominous keys. Kan du tilbage igen? Oj, what? Jeg fik 4. Hvad? Det er fordi jeg, det er fordi der var jo nogen, der satte det i gang, og så nu er vi her også. Lækkert. Ellers skal her. Har I fået 4 af dem der blå? Ja. 4 af de gode keys. Det er dem der, man kan få guldhammeren. Så lige prøv at få dem der. Nej, jeg kom ikke med. Bare vent. Please, vi får den. Kom nu. Den er meget værd, så det tager nok lige lidt tid. Men der er også I ved godt, I kan godt se under den, hvad man får. Nå, nej, det er ikke det. Nej. Der er inde ved mig. Jeg fik en jernbog også. En Charlie Golden Apple. Ja, det fik jeg også. Jeg glæder mig til at smide dig i fængsel, Markus. Det gør vi ikke. Jo, det gør. Det er sådan til os. Markus, der er aftalt som en gruppe, at det er et værdigt sacrifice. Nej. Hallo. Vi offrer dig til guderne, så vi får bedre. Det her bliver en banger-video, du kan ikke godt mærke, det er bare sådan Oscar og Marius i Trial Chambers, Fjolserne fra Syd, part 1. Ej, nok ikke parter, men I selv for jeg ikke. Så shut up. Ej. Jeg fik det. Jeg fik en potion. Men det er også bedre at være en jeg fik en potion her. end et menneske. Hvad for en potion er det, Marius? Hvad tror du? Ja, men hvad for en? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eller hvad god er den? Ja, hvad mener du? Jeg fik en music disc! Jeg fik hånden! Det er den gode endda. Det er den gode. Vi har mange diamanter. Jeg har ikke 3. Eller som Markus vil sige, det har vi 3. Hvad? Hvad? Vi har ikke 3! Ja, præcis. Er du klar, Oscar? Vi har næste 3. Du gør jo lige Marius ret, bare lige så du ved det. Hvad mener du? Den koster 9 emeralder. Okay, så er det fordi jeg har slået den. Det er derfor. Jeg fik keys, Oscar. Så viser jeg dig. Hvad fuck sker der? Okay. Nå, tak. Ja, man kan ikke se dig igennem. Man kan ikke se dig igennem. Ja, du skal tage lige den anden. Der er noget i den anden der. Ja, så brug det dog. Nej, jeg venter til der kommer villager. Jeg skal bruge rigtig mange villager. Til hvad? Jeg prøver at finde nummer 2 imens du er der.
Nej, Oscar, du kan jo lige så godt... Nej, jeg har 2 nøgler. Nå. Ja, jeg er nede nu, Oscar. Men Har har du du to Amelis keys? Der ligger en her også. Jeg har 2, ja. Nå, jeg tror ikke, du har nogen. Jeg behøver ikke. Så bakke op. Og så er din Kan I ikke vandspand. tage nogle af dem der sjove med, du legede med lige der, Marius, til mig? De er så sjove. Jo, de bare... Wow, der er en spawner lige ved sådan af, what? De hjælper mig så meget til at bygge. De hjælper så meget til at bygge ting. Det er lidt derfor. Det er så ikke, fordi de er sjove. Nej, det er de jo, men det bliver nemmere for at komme op af bølgen. Er de også det? Så det siger, at jeg er din slave. Hvad? Ja. Herovre. Jeg fik den! Jeg kan lave en hammer. Fik du en heavy core? Ja. Heavy core! Let's fucking go, man! Jeg skal faktisk se, om jeg også lige får den. Det kunne være goated. Prøv at se, jeg har dem ace. Ikke en diamond chestplate. Det er en lort. Den her. Imagine, hvis jeg får 2 heavy cores i streg. Hvad? Hvis du får en, så er det min. Ja, selvfølgelig. Hvorhen? Det er herinde. Du skal herind, Marius. Altså, jeg havde åbnet for dig. Jeg går ind i dine ting. Endnu en Chandlergold Apple, diamanter. Markus, hvorfor skal du Emerald, nice til en, der spurgte om diamanter, der var nogen, der solgte Emerald guld? block. Nej, det er jo ikke til det. Faithful. Ja, Buller. Jeg tror ikke engang på kristen, så. Du tror ikke på kristen, det er så også white. Jeg tror på kristen. Du tror på faktisk kristen. på kristen. Jeg Altså, han okay. er faktisk min fætter. Personligt, jeg tror på kristendom, men altså, tro på hvad jeg vidste det. Det er religionsfrihed i Danmark. Jeg tror på julemanden, så jeg er kristen. Okay. Der er ingen, der ved det, så... Simon ved det ikke engang. Jeg optager ligesom. Det skal vi sige. Anyway. Det var også det, jeg tænkte. Altså, Markus, jeg har jo kun dit... Du har ikke været online. ødelagt diamant, ja. Du har, ja. Har du bare givet ham dit ødelagte gear? Hvad er det for noget teammate noget? Her for mit skrald, altså. Nej. Jo. Nej. Jo, ja. Jo, jeg Nej. fucking er, mand. Det var bare vildt. Den var god. Ved du det? Så har du så smævet på toilettet eller sådan noget pis? Nej, jeg tror det her. Nej, det gør det Det ikke. var også det, jeg har... Hvad hvis jeg slår dem? Wow. Kom så! Jeg skal... Buller, du Jeg skal er ikke videre. på Hvordan er vi det. så dårligt til at gå op ad trapper? Au! Jeg fik et chok!